Naturen. Naturen har altid været vigtig i den danske historie. Et grundfjeld til samfundet. Det er, hvad man siger i hvert fald. Men hvad er det rent faktisk, at naturen betyder til Danmark? Og hvordan har denne miljøfokuserede ideologi spredt sig blandt befolkningen? For at få disse svar skal vi på en rejse. En rejse gennem en af de mangfoldige skove, man kan finde i landet. På denne rejse, ligesom alle andre, kommer der korsveje. Og med dem følger der et spørgsmål. Hvilken vej vil du have gået? Skoven er fyldt med overflod af interessante og fremmede sager. Men inden man kan komme ind, skal man først følge vejene. Så vi må hellere begynde, hvor det hele startede. I 1950'erne, i årene efter den første verdenskrig, blev Europa i ruiner. Tyskland, Frankrig og England især. For at undgå endnu et storstilet konflikt, kom amerikanerne op med Marshallplanen, som gik ud på at genstarte den europæiske økonomi for at afsøge kommunismen til Østen. Denne økonomiske støtte byggede den danske industri og var starten på den store danske industrialisering, der fortsatte op til og igennem 1960'erne. Økonomien steg, og med det kom status og uddannelse blandt befolkningen. Der var bare ét problem. Fabrikkerne, der var den nye grundfjeld i den danske økonomi, forurenede de danske farvande og isolerede befolkningen fra naturlige områder at nyde sin tid i. Denne nye og uddannede danske befolkning så disse tegn og satte pres på regeringen til at stramme op på deres indenrigspolitik og tage miljøet mere alvorligt. Medvind fra økonomien, men modvind fra danskerne. Det ser ud til, at vi har stødt på vores første korsvej, og som sagt er der kun ét spørgsmål at svare. Hvad ville du have gjort? Denne skov, vi har trådt ind i, er fyldt med adskillige træer og dyr. Denne biodiversitet er desværre i fare, for der er visse træer, der er bedre egnede for at overleve og trives i det danske klima, hvor andre er svagt begavet til det. Dette problem er heldigvis let fikset med hjælp af skovhuggere. Når visse træer fældes, er der plads til, at de andre træer kan gro og finde succes. Med menneskelig hjælp kan skoven befinde sig godt og blomstre, men uden løber naturen fra sig selv og giver vej til katastrofe. Efter nok pres fra befolkningen i 1974 og efter stort økonomisk pres fra en fordobling i oliepriserne, godkendte regeringen en miljølov, som lovede at beskytte den danske natur for dens rekreative og hygiejniske betydning for den danske befolkning. Igen i 1980'erne var der en stor debat i Folketinget omgående miljøet, men denne gang foregik det om landbruget og de kemikalier, der blev udskilt fra industrien. Disse kemikalier flød ind i åer og floder i Danmark, som gik imod miljøloven, der lovede at forsvare den danske luft, jord og vand fra forurening. I lejlighed af endnu en oliekrise i 1987 satte regeringen en skat på kvælstofudvaskningsprodukter, der blev smidt ud i danske søer og floder. Dette betød, at landmændene ikke kunne behandle disse kemikalier som et indgangsprodukt. De skulle i stedet holde sig af det, som de havde, i stedet for at bortskaffe deres midler. Dette var nok for nu, og det var først igen i 1991, da mere forandring fandt sted. Efter stort pres fra befolkningen, som var trætte af regeringens langsom og doven miljøpolitik, og i anledning af endnu en oliekrise, besluttede regeringen at være mere selvstændig på energifronten. Dette betød, at de ville gerne skære ned på energiforbruget, især i løbet af vinteren, så de opdaterede fjernvarmen i 80.000 huse i Region Hovedstaden. De begyndte også at søge efter nye former for energi, såsom vind- og solenergi. Igen var denne forandring ikke drevet af regeringen selv, men af pres fra befolkningen og økonomien. Regeringen var hermed endnu en gang sat i mindretal, og måtte modvilligt udforme en lovpakke, den selv var imod. Det ser ud til, at vi er ankommet endnu en korsvej, og ligesom før har jeg kun ét spørgsmål at stille dig. Denne gang fra befolkningens perspektiv. Hvad ville du have gjort? Endnu et lag dybere i skoven bringer med sig utallige dufte og farver til vores sanser. Selv i løbet af vinteren er der grønt, fordi mosset, græsset og fyrtræerne er alle sammen stedsegrønne. Fyrtræer beholder deres farve på grund af deres nåle. De er formet på en måde, der betyder, at de kan opbevare vand mere effektivt. Dette er koblet med et fint lag voks på dem, som isolerer nålene, så vandet ikke fordamper. Dette er en af de største grunde til, at fyrtræerne kan overleve i det barske nord. Tilsvarende er mosset også stedsegrønt, men på sin egen måde. Mosset undergår en proces, der hedder poikilohydri, hvor planten går i hi, indtil den kan finde vand. Denne proces findes også i andre planter, såsom bregner og hornurter. Når disse planter er i dvale, beholder de deres farve, indtil de genopleves i foråret. Selv i de barske vintermåneder findes der stadig håb i naturen. Et håb om forandring, om fremtiden og håbet om et frugtbart forår.
I 1995 afholdtes den første COP, hvor alle lande til stede lovede at blive ved med et møde og diskutere adskillige problemer med miljøet og måder at fikse dem. Desværre, ligesom på det nationale niveau, blev denne internationale aftale til mange løfter og færre handlinger. Årtiet inden startede den danske vindmølleindustri at vokse eksponentielt. En fordobling fra 26 til 44 gigawatt-hours produceret i 1985 og fra 44 til 104 gigawatt-hours produceret i 1986. I 2012 blev der produceret 100 gange så meget vindmølleenergi, 10,27 terawatt-hours, hvilket stiger år for år. Ved den seneste COP, afholdt i Dubai i 2023, kom der store fremskridt inden for energi og miljøet. Ikke kun løfter, men rigtige handlinger. Det er rigtigt, at der stadig er en lang vej, men hver rejse starter med de første skridt. Det må man aldrig glemme. Nu er vi kommet ud af skoven og har havnet op ved havet. Vores rejse er slut, men der er stadig meget at lave. Det er sandt, at der ikke er sket så meget inden for miljøet på det seneste. Regeringen i dvale og befolkningen træt, men efter hver vinter kommer der altid et forår. Mod det store forandringer. Det er sandt, at interessen i miljøet, ligesom alt, er drevet på stor grund af økonomiske årsager. For det meste af de svingende oliepriser igennem årene. Men en god gerning, gjort af tvivlsom moral, er stadig en god gerning. Inden vi afslutter vores rejse, vil jeg stille et sidste spørgsmål. Når man ser alt dette information, er der mange, der føler sig pessimistiske om det hele. Efter man har gået disse fakta over igen og igen, føler man sig tit træt og udbrændt. Men, ligesom alt i livet, handler det om perspektiv. Vi har ikke kontrol over vores situation, om verden rundt om os. Men vi har kontrol om, hvordan vi fortolker den, og hvad vi synes om den. Hver nat slutter, når solen står op. Alle sov heler. Og vinter giver altid plads til et genoplevende forår. Så når du tænker disse fakta igennem, går det hele over i dit hoved. Hvordan er det, at du vil føle?